med bolden. Kan spark. Finder Siria. Lesciano med overlappet. Så har vi kampens første hjørnespark. Gonçalves. Hernandez med en lang bold. De skal lige afstemme det der. Det får det der. Var den udenfor? Det ser... Fint spark her. Del forbi mål. Går op og ligger sig på midtbanen ved siden af Said Bafteli. Skal vi se, hvad Yanez han kan her. Kommer fint rundt. Og ingenting ser Lothar de Hond. Yanez, han får den videre alligevel. Smidt ind igen. Godt forspil af Costa. Hvem kan sparke her? Det kan Lesciano. Eduard. Carlos Diaz får smidt den videre. Så er der en afslutning her. Så Gabriel Silva. En lille smule alibi-fodbold. Han skal huske, han har et gult kort. Gabriel Silva, det var lige ved at gå galt der. For Thea ud til Yanez. Så er han klar med venstrebenet. Lige lapperne på. Og være spilbar. Mario Rivas. Skidt bold. Så er han helt fri. Gonçalves. Og sætter den iskoldt ind. Stik imod spil og chancer. Så jeg er sikker på, at Flavio Gonçalves, han er pivhamrende ligeglad med. Vi får den lige igen her. Ja, kameramanden, han er heller ikke engang klar. Det er simpelthen et forsøg på en tilbagelægning, og den er jo ikke engang tæt på at gå ned til Voloshin. Og så er han Sidia. Kan de svare tilbage? Inden halvleg. Kan de ikke i denne omgang. Roberto Martin, der også har en lidt med plads. Ud til Raihan Momad. Kan han sparke med venstrebenet? Det kan han godt. Forbi Voloshins mål, og så giver det dog til Alexis Siria. Fint lavet af Diaz. God bold til Ortega. Så er det Daniel Costa, der er i med bolden. Mand med nummer 11. Yanez kan samle den op. Skidt clearing her. Aguado. Bliver fint sparket ind her. Finder en mand helt om bag. Og så har vi næsten udligning. Aguado tager meter. Det er han god til. Diaz finder Ortega. Kan han få sparket? Det kan han i hvert fald. Og der har vi udligningen. Jacobo Ortega. Roberto Diaz også. Hvorfor? At han skal være på banen. Fremragende skåret aflevering. Og så er det simpelthen bare for... Gabriel Silva finder Mendes. Skal de slå hurtigt tilbage? Undskyld, det var Costa. Ilya Voloshin, der... En opspilsfejl. Endnu en. Gonçalves, kan han komme fri? Han skal spille den til Gabriel Silva. Ali dribler sig lidt i hjørne. Bafteli. God plads her. Gonçalves finder Daniel Costa. Han har masser af mulighed for indlæg. Finder Gabriel Silva. Gabriel Silva. Bindet i bolden, der gør, at den ikke går ind. Ilya Voloshin finder Yanez i stedet for. Får Thea med. Skal han lægge et indlæg? Udfordrer Momad. Det kommer han fri til. Carlos Diaz med masser af plads. Vi har set, hvor farlig han er i oplæggerens rolle. Og det er han også her. Roberto Martin sætter en iskold. Carlos Diaz, der er arkitekten bag. Lægger den fremragende hen til Martin, og så er det koldblodet. Sætter bare en inderside på. Gobert, der får Beto, der er kommet ind. Mens vi lige ser Daniel Costa komme fri her, har Gabriel Silva med. Raihan Momad. Lang indkast af Momad. Mota kan ikke komme på den. Bafteli. Og lægge den over bag i. Kommer på den igen. Bafteli op! Der. God bold. Om end det var heldigt. Raihan Momad tager meter. Kan han komme til spark? Det kan han godt. Meter. Øj, hvor han vil. Bafteli. Skal han gøre det hele selv? Det skal han næsten. Han får... Nej, ingenting. Siger Lothar de Hond. Det synes jeg er forkert dømt. Han er da bane i. Vinter-OL er færdig, de her. Og skidt af Costa. Ser det er fri. Kommer godt tilbage, Costa. Det kan være muligheden. Gonçalves og Raihan Momad, der står klar. Send den her kamp i en straffesparkskonkurrence. Og mod Daniel Costa. Costa kan ikke vinde den duel. Marcus Viega der